Her ser vi så KP, der er sådan lidt halvstiv, ikke? Det er mine hænder, Og det er Daniels hænder. Han er lidt halvstiv, han er kæft, han er pissfuld. Her ser vi så den smukke Daniel, han er pissfuld. Ja, nej, han er pissfuld selv. Jeg er ikke fuld. Han er The Alien, og jeg er, det ved jeg sgu ikke, jeg er også pissfuld. Ja. Det er så langt Daniels pik er. Altså film derudover, film udover. Hjallerup Marked, ja jo. Det er Hjallerup Marked, det er det største marked i hele verden. Nørrebro er største marked. Ja, se, Hjallerup. Det er bare en nice optagelse, det er så sindssygt det her, mand. Og kæft, jeg er fuld. Se det barn, nu zoomer vi næsten. Nej, jeg zoomer ikke, jeg kan ikke zoome, jeg er pissfuld til at zoome. Se det barn, det er real rock you. Det er Stark. Hallo, det skal ind i det derovre. Det derovre, det er pissfuldt. Og kæft, der er en grim menneske. De krammer, de kysser. Eller skal vi gå ind i det der lortefamilie til derovre? Er vi en familie? Ja. Vi er brødre. Og der kommer en tekst der. Så